Det behøver det ikke. Hey, er vi ude at spille discgolf? Ja, vi er. Ja, hvor er vi henne? Frederikssund, men det hedder Slangerup, ikke? Måske jeg lige skal gøre sådan her. Oh. Ja, Frederikssund, Slangerupbanen. Slangerupbanen, ja. Den er blevet pænere siden sidst, ikke? Det er været meget pænt herude. Ja. Og der kom teapads på nogle af dem. Rigtig smukke teapads. Vi håber lidt på, at de kan få lov til at lave resten, men det har desværre lange udsigter. på grund af misforståelser og ting, men sådan er det. Kuglen står dernede. Ja. Så man skal lige lave sådan en fin S-kurve. Det er jo lige et fuse-kast. Det er ikke en løgn. Og jeg kan godt huske de to sidste gange, du har kastet fuse her. Skal vi se, om du kan gøre det bedre den her gang? Det bliver lidt... Altså, det er ikke mig. Hvad? den har ligget spændt. Den har faktisk været... Jeg har fået den bukket. Nu er jeg, håber jeg, rettet den ud igen, nogen ting. Let's see how it plays out. Og det er altså også uden opvarmning og alt det der, du ved. Nå, du er velkommen til at varme op. Ja. Ja! Det derovre... Okay, jeg skulle lige til at sige, det derovre, jeg plejer at lægge, men... Nå, skal vi se, hvad jeg kan finde ud af. Jeg tager sgu også en fuse, min gode gamle. Det er jo fusen, der er i spillerpakken til One North for Landfield. Ikke den her, men det er en fuse. Hvad for en slags? Jeg ved ikke, hvad for en plads det er. Jeg har fået en pris, og så har jeg sagt ja. Nå, men hvis Opto, så er den god. Ja. Jeg håber enten på Goldline eller Opto. Jeg er ikke helt sikker på det, at det bliver det. Let's go. Wow, jeg skal også herovre. Ja, men du skulle have betalt skovtrollen for at komme til at kaste den ud igen, ligesom jeg gør. Intet flip. Nej. Intet flip. Nå, til Slangerup, du ved, over tid. What? Wow, fedt. Nu blev hun glad der. Vildt mange gange og sige tusind tak, stjerne. Men hvorfor var hun ikke tilmeldt? Ved du hvad, der kom nogen derude, der aldrig havde spillet discgolf før. Ja, det sagde du. Meta. Gør noget vildt. Ja. Jeg kunne også godt... det bliver godt. Ja. Lidt smallere. Kom så. Ja. Ja, så. Har du filmer? Ja. Det ser godt ud på YouTube. God damn it! Fordi ikke alene den stikker ud på forsiden, fordi den er kommet igennem fra bagsiden. Det må man ikke. Der må ikke være huller i. Bæv. Pin high. Nice. Kom ud. Så skipper den selvfølgelig over i. Ja. Nej. Jo. Over til mig også. Bare længere. Okay, det gik dybt. Det var faktisk et rigtig godt kast, bare lige ind i et træ. God. Det er da fint tisted. Ja, hakke bakke i skoven eller et eller andet. Eller det er DIY tisted. Det er wild, du. Ej, det her det bliver spændende. Det bliver godt. Lige ind i træ. Men du kaster den ikke lige ind i træ. Åh, ja, det går du. Ja, der kunne du udtage meget. Det er dig igen. Boss of the toss. Ja, tosset boss. Er det tæt på? Og det er jo godt vejr endnu. Og så har jeg også noget kendt til, hvis man er ved næsten. Ja, jeg har snakket med ham. Boss of the toss.
Tips of the ball toss. Fyld mig ikke nu, hva'? Og nå ja, nå, nu vi, det skal vi da lige have noteret. Jeg lavede en 4. Ja, jeg lavede en 3. Du lavede en 3. Og jeg er ret sikker på, at du misser den der mindre 3. Ja, jeg giv den der. Det står i øjne her. Ja. Finish round. Jeg... Og så er spørgsmålet, hvis vi gik sidst. Hvad? Ligger det op? Nå, jeg troede. Vi har fundet de tistede til hul 1 her. Det er lige heroppe til venstre, og kurven står heroppe til højre. Og 1, 2, 3. Ja. Så er jeg nødt til lige at få noget mere af det her natur med, fordi jeg synes... Altså, se det her skov her. Og nu begynder man med alt muligt. Hvad sker der for det her? Og modlys. Ja. Prøv lige at se det træ, du står nede under der. Ja. Det skal jeg altså hilse at sige. Det står også hele vejen rundt om mig.